Action. God dag og velkommen til Mokko TV. Jeg er John, gammel YouTuber. Det er blevet eftermiddag. Jeg tænkte på at lige lave sådan en lille eftermiddagsvideo. Yes, jeg har ikke drukket alkohol i 2 år. Og det bliver titel nok også på den video. Jeg har ikke drukket alkohol i 2 år, men det er også en eftermiddags vlog. Jeg har ikke drukket alkohol, jeg var på bakken den 31. marts år 2017, og det havde jeg også på video. Jeg havde det her videokamera med. Jeg cyklede ud til Øresund, Klampenborg. Og det var egentlig ikke mere, jeg skulle drikke. Cyklede jeg og kom ud til Øresund, og det var dejligt vejr, ligesom det har været her. Og så kørte jeg op på bakken. Og så begyndte jeg at sidde og drikke fadøl, og så skulle jeg have lidt genstand, og så købte jeg en pakke smøger. Så kørte det, så endte jeg vist inde i København, og jeg glemte min cykel og sådan nogle ting. Yes, så 2 dage efter var jeg fuld igen, og så tror jeg, jeg var i starten af april 2 år siden. Og så en enkelt gang, jeg var lige meget fuld der, 2, 3, 4 gange, og det er 2 år siden, så... Yes, det er ikke noget med, at jeg ikke må drikke. Det er bare noget med, at jeg har valgt det fra lige nu, fordi min økonomi har været totalt kage i mange år nu. Så det vil i hvert fald ikke hjælpe mig med at begynde at drikke mig rigtig fuld. Jeg har spiritus, det har jeg, der står her. Yes, jeg savner det ikke sådan specielt meget. Jeg ved, hvordan man får det dagen efter, hvis man drikker sådan en hel flaske rom eller noget. Så. Man bliver rigtig fuld. Men jeg kan godt drikke alkohol igen. Det bliver bare sådan på en anden måde, uden at drikke så helt i hegnet. Så man kan sagtens drikke alkohol uden at blive fuld. Man skal så bare ikke drikke så meget. Så siger man, at jeg drikker 3 øl om dagen højst. Eller 3-4 øl, så ikke mere end det. Ja, simpelthen stoppe, før man bliver sådan fuld. Og yes, det er ikke særlig sjov måde at drikke på. Det er ikke sjovt at gå i byen og... Så siger man, nej, nu er jeg ved at blive beruset fuld, nu skal jeg stoppe med at drikke. Det er altså ikke derfor, man drikker. Man drikker altså alkohol for at drikke sig pløstiv. Nu skal jeg nyse. Yes, for nu er jeg godt, det er fordi, jeg har sådan, jeg skal nyse hele tiden. Jeg har altså sådan noget høallergi og pollen, jeg har noget mærkeligt. Sådan har jeg det altså hele året. Og jeg går og sniffer, så det var ikke sådan for sjov skyld. Det har min familie, det står også min søster, de har sådan noget græsallergi og pollen, man er mærkeligt. Så sådan har jeg det hele året. Det er også derfor, det er rigtig godt at komme ud på havet. Ude på havet er der ingen pollen. Jeg tror, jeg har læst nogen, at det var som om, de er blevet født på ny næsten. Sådan nogle, der er gået og været snottet og nyst hele livet. Og så kommer de ud på havet. Og så er der også slet ikke nogen pollen i luften. Så det er slut med at gå og nys, og øjnene løber i vand. Er muligt mærkeligt der. Yes. Men man kan altså ikke bo midt ude på havet. Det kan man ikke. Jeg ved ikke, hvordan den her video er om, men det er altså bare sådan en eftermiddagsvideo, der hedder, jeg kan drukke noget. Yes, nu skal jeg i hvert fald slet ikke drikke noget. Jeg har lige fået 50.000 i går, og jeg har reelt har jeg kun 600 kroner ekstra om måneden, og så har jeg 13.000 gemt. Resten har jeg sat ikke på kassekredit og noget, så jeg har altså adgang til 30.000 kroner om et par dage på mit kassekredit. Fra på fredag eller lørdag, så... Og jeg skal også have fisket det Mastercard, det betalende, skal også fiske ud af min pung. Det er stadig min pung, så det skal jeg selvfølgelig ikke have min pung. Sådan et kreditkort, hvor jeg har adgang til 20.000. Hvis jeg nu drikker mig fuld, jeg gør lidt åndssvagt, jeg hæver 5-6.000, så bruger åndssvagt. Yes, hæver jeg 5.000 kroner og 4-5.000 og drikker mig og bruger min penge helt åndssvagt en aften, så er det jo net. Det er jo 2-3 videokameraer, jeg kunne have købt. Jeg gider ikke at gøre det. Jeg kan godt drikke mig fuld, så en gang imellem, så skal bare noget, det koster ikke så mange penge, så skal det være, at man køber 15 øl ned for Netto for 30 kroner og sådan noget ting. Yes, så kan man drikke sig plørstiv, og så har man altså brugt 30 kroner og ikke 3.000. Så er det altså lidt mere sjovere at vågne op. Dagen efter, hvis man har siddet på en båd et sted og drukket 10 øl til 25 kroner i alt, i stedet for at man har brugt flere tusind kroner i byen på, ja, sådan nogle latterlige, sådan en flaske her koster ikke engang 100 kroner i Netto. Man sidder og giver
100 kroner for sådan en lille mikrobit dobbelt rom og cola, sådan en mikroskopisk slat. Så man der giver næsten 100 kroner for. Og ja, også når gin og tonic, sådan en koster dog nok 100 kroner sådan en her. Og sådan nogle ting, det gider jeg simpelthen ikke bruge penge på. Så det er simpelthen for dyrt. Yes. Jeg vil bare se Netflix. Jeg kommer i en video med i aften med min 8 dages. Jeg tror ikke, jeg vil... jeg laver ikke nogen video. Jeg skal bare stege 3 løg. Jeg kommer i tanke om, at jeg kan jo bare stege. Jeg steger simpelthen bare 3 løg her i rapsolie. Og smider dem om på noget ris. Jeg køler de der gulerødder ud og resten af løgene ligger her. Og der er til et par gange endnu her. Så kan der godt lægge løgene ned her. Yes, der er til en 3-4 gange endnu med ris. Yes, lad os bare smide den her ud. Men det er altså kun dag 8 nu, og jeg kommer seriøst til at... til at løbe tør for nu. Jeg tror så, at jeg venter til at lave så det her ved en femtiden om ikke så lang tid. Og så gemmer jeg simpelthen den her til i morgen. Og så spiser det sidste, på dag 9 spiser det sidste toast i morgen. Det kan godt lige holde sig til i morgen. Det er altså en enkelt toast. En toastløg. Og på torsdag, der tør jeg lige... tør jeg lige sådan to op her, så jeg skal have hakkebøffer med ris torsdag. Yes, det skulle bare lige være sådan en lille hyggevideo. Men klokken er 2:30 nu, så om 2,5 timer, så vil jeg lige stege det der, mens jeg har lyst. Klokken 6 vil jeg gå i gang. Ved 6-7 tiden senest vil jeg lige stege det der. Og så kan godt være, at jeg lige laver en video, når det er færdigt. Jeg gider ikke gøre noget optag også om Monko Madskole af det der fis. Det kan være, at jeg lige laver en video. At jeg også plejer lige min aftensmad eller ting. Yes, det finder jeg ud af. Jeg kan have en god dag også. Og cut.